You're all gonna die in there. Who the hell are you and what the fuck are you talking about? The woods are haunted by Edward Mills. Lokal landsbetøjs måske. Det ser godt ud. Skal vi begynde at flytte teltet op? Ja, skal vi i gang med det telt. Tak skal du have. Det er meget hyggeligt herude. Ja, meget bedre. Det var Chris, der fandt bare til den der gamle nar, der kunne finde serien ud til dig. Ja, ski. Ride, mand. Jeg tror, det er noget med det der skete der 80'erne. Og hvad er det? Ja, byen her, Maryville, har jo ikke fået sit øgenavn Slaughterville for ingenting. Det var sådan et eksperiment med gruppehysteri i de sidste 80'erne. Og hvad er et gruppehysteri? Jamen, formålet med det er sådan set at se, hvor skræmt et menneske kan blive, før han nogen bliver sendt. Sygt. Det var noget med, at en hel masse unge fik tilsendt sådan et brev om, at hvis de turde møde op her i skoven i Maryville, så fik de 200.000 pund. Og en af dem, der synes på udfordringen op, det var Edward Mills. Hvad skete der, som har med på det? Men i stedet for at det fyr indelukket, som de fleste gjorde, så blev han meget aggressiv. Faktisk sindssygt, at begyndte at slagte alle folk omkring sig. Slagte han alle sammen? Også hans venner? Mhm. Og kun en, der overlevede. Så var Ralph Jefferson, som var Edward Mills bedste ven. Men jeg har godt nok hørt, at han blev i 30 i morgen. Tak med det. Så er det ved at brænde lidt ud. Er det ikke dejligt, at han brænder sig? Jo, vi lige gå for. Nej, bare fortsæt, jeg kommer. Ja.